mountains high enough to climb. No river. Kvinden I ser her hedder Caroline Henderson. Hun aktuel med en ny teater sang forestilling på Østre Gasværk her I København, der har premiere I morgen aften. En forestilling, der hedder Jazz Love and Henderson, så man ikke I tvivl om, hvem den handler om. Godmorgen, Caroline Henderson. Godmorgen. Hvordan det at have en forestilling, som hedder Jazz Love and Henderson, hvor man ligesom så meget I centrum, som du I den her forestilling? Det egentlig meget godt. Mm-hmm. Altså, det var lidt grænseoverskridende, fordi det jo på den måde har jeg jo taget udgangspunkt I mit eget liv. Men det var slet ikke mening. Det var ikke sådan, jeg vågnede op en morgen og tænkte, nu skal jeg skrive en forestilling om mit spændende liv. Om mig selv. Om Nej, det startede mere med, at jeg havde nogle tematikker, som jeg synes var interessante, som jeg havde lyst til at lave en koncertteaterfortælling om. Og tror jeg var instruktør Christoffer Berdal, som har iscensat det, som sagde, jamen, hvorfor bruger vi ikke dit liv som ramme? Fordi alle de små stykker, vi har her, det jo faktisk noget, som du selv har oplevet. Så på den måde det jo ikke en biografisk fortælling, men det en personlig fortælling. Og dit liv virkelig lidt af en rodebutik, kan man ikke godt sige det? Jo, med svensk mor, med en sort amerikansk jazzmusiker far, en opvækst I USA, I Frankrig, I Sverige og I Danmark. Du har været vidt omkring. Skal vi lige tage den fra starten af? Du bor I USA, da du helt lille. Hvordan det? Det svært, og det spændende. Jeg tror, vi kom til USA, da jeg var 3 år, og så landede man jo I det her. Altså, det var jo 65, 66, så det var jo en voldsom tid på alle måder. Det var også en voldsom tid I forhold til hele racepolitikken. Og jeg var jo også meget anderledes, for jeg havde jo en sort far og en hvid mor. Malcolm X var på sit højeste, Black Panther, Martin Luther King. Jeg måtte gå på sådan en skole, altså, hvor man blandede, så det ikke kun var for sorte eller hvide, så man tog så en bus. Du kunne ikke gå på den lokale skole? Nej, altså det var ligesom en issue. Så på den måde kickstartede mit liv, kan man sige. Så det var ikke så meget sådan, nu det puttet med skoletaske og hvad for noget tøj. Men, altså det var mere sådan, hvordan skal jeg overleve en skoledag? Så det klart, at den der identitet, det har været noget, som jeg har været nødt til at tage stilling til. Mm. Men det har også gjort, at bilder jeg mig selv ind, at man måske mere rummelig, og man kan se ting og sager fra forskellige synsvinkler. Og det noget, som med mig også I dag, ikke? Og hele den opvækst, fordi du bor så I USA, du flytter til Frankrig på et tidspunkt, hvor det meget mere blandet børn, og du føler meget mere hjemme, og så kommer du til Sverige også, hvor du så også synes, du lidt udenfor, fordi de andre altså, helt... Jeg tror, det som var både I USA og I Paris, der var man jo mange. Altså, man var mange forskellige hudfarver, sprog I Stockholm. Så følte jeg mig meget alene. Jeg var ligesom, halløj, her jeg som den eneste boende. Lille mørke Caroline. Ja, og du ved, det var I 70'erne, og jeg var meget anderledes. Og jeg var også et anderledes barn, fordi da jeg var 10-12 år, så havde jeg oplevet så mange ting. Så det var svært at være en på 10 år. Hvad var du for noget barn? Jamen, jeg var et barn, som for eksempel havde været med til nogle store demonstrationer I Central Park. Jeg var et barn, som havde oplevet noget vold. Jeg var et barn, som også havde oplevet, at det var svært at have min hovedfarve. Det var svært at have en hvid mor og en sort far. Der var mange ting. Og så man har set livet, man har set folk måske, som har det rigtig dårligt, eller folk, som har det utrolig godt. Så jeg synes, at jeg havde mange, mange, jeg vil sige, stor livserfaring. Måske lidt for stor på det tidspunkt. Så flytter du rundt, og du tænker, du skal også bo I USA på et tidspunkt, men så havner du I København. Mm-hmm. Husk at takke lov for det, fordi vi har stort set haft lov til at have dig lige siden da, som 21-årig, og hvor du har været en markant spiller på den danske musikscene med radio helt I gamle dage, og en lang jazz musikerkarriere også. Mm. Og nu denne her forestilling, som du siger, ikke biografisk, men som har alle de her elementer, og det har den jo også I opsætningen, for det jo dansere fra hele verden og musikere. Og, så det meget det der multikulturelle, der temaet for forestillingen også. Ja, det det jo så blevet, fordi vi netop har taget udgangspunkt i mig og måske mit liv. Men nu håber jeg, at når folk kommer ind, og det nu havde vi publikum på for første gang I går, og ja, altså folk klapper og råber og griner, og altså, så jeg kan mærke, at det her noget, som folk også kan spejle sig I og forstå, og
Er det et teaterstykke? Er det en rockkoncert? Er det en musical? Ved du, hvad jeg har fundet ud af, det er? Det er koncertteaterfortællinger. Koncertteaterfortællinger? Ja, det er det, der. En helt ny genre nærmest? Jeg ved det. Jeg skal ikke kunne sige det. Jeg håber det. Ja. Tænk, hvis man havde opfundet en ny genre. Ja. Nej, altså, det er jo, vi har taget udgangspunkt i koncert. Og så jeg har prøvet også at bevare noget af det improvisatoriske element, som man kan have som musiker, når man laver en koncert. Men der er monolog, der er dialog, der er jo scenografi, det bedste fra teateret. Og så samle det. Og så er der jo danser, som du siger, fra hele verden. Så jeg taler jo mest dansk i forestillingen, men der vil også være lidt fransk og svensk. Og engelsk. Og engelsk, for ja. Du skifter mellem disse sprog nærmest ubesværet. Ja, ikke fransk, har du ikke men, fransk, men de andre tre. Men de andre, ja. Og hvad der mere er, det er, at der er premiere i morgen aften, ja. Sådan helt for alvor, og så spiller I 5 uger ude på Østergasværket. Karoline, tusind tak for besøget, og held og lykke. Tak, fordi jeg måtte komme.